Ja, hej. Vi er gruppe 4, og vi vil snakke om religion i det senmoderne samfund, hvor vi tager udgangspunkt i artiklen Ateister og plads til forskellighed. Det er en kvinde, som der taler, en kristen kvinde, som der taler om kristendommen, om hvor meget den skal fylde i samfundet, ude for eksempel i institutionerne, som ude på skoler, hvordan hun godt kan forstå, hvordan ateister de kan være oprevet over, at der hænger kors i klasserne. Man kan samtidig ikke forstå, hvorfor de brokker sig over, at man kan inddrage religiøse argumenter i en debat. Og nu vil vi snakke om noget udefra perspektiv. Ja, personen, der har skrevet den artikel, taler både fra et udefra-perspektiv og et indefra-perspektiv. Hun er selv kristen, men igennem hele teksten er hun meget objektiv og ser på samfundet fra både kristne og ateisters side. Fra sit udefra-perspektiv påpeger hun, at hun er uforstående over for de religiøse krav, der bliver stillet i hverdagen, blandt andet det Johan kom ind på med kors i klasseværelser og morgenbøn i folkeskoler. Samtidig siger hun fra sit indefra-perspektiv, at hun ikke kan forstå de ateistiske krav, der bliver stillet. Blandt andet det med, hvorfor folk ikke må fremføre religiøse argumenter i en politisk debat. Hun mener, at det skal være til, at der kommer religiøse argumenter, selvom de ikke har relevans. Vi har valgt nogle citater, der beskriver, hvordan vi i det senmoderne samfund er blevet mere refleksive. Religiøse mennesker skal da have lov til at påråbe sig Gud, guder, ånder eller andre overnaturlige magter i en politisk debat. De har bare ikke krav på, at man tror på deres argumenter. Mere grundlæggende set er jeg bekymret for den form for ateisme, der kræver, at det offentlige rum skal være klinisk renset for religion. Det senmoderne samfund vil kunne rumme synlig forskellighed, være den nu med hensyn til religion, etnicitet, seksuel orientering med flere, hvis vi skal kunne leve fredeligt sammen. Vi er altså kristne og medlemmer af andre religioner eller ateister er i bedste fald tålte afviger. I værste fald står de helt uden for skolens sociale fællesskab. Selvom kvinden på dette billede bærer et kors, fortæller det os nødvendigvis ikke, hvor hun står i forhold til sin religiøse overbevisning. Kristne og islamiske symboler er noget, mange mennesker vælger at udtrykke sig med i det senmoderne samfund, da det i det senmoderne samfund ikke nødvendigvis anses for at have en hellig betydning for den enkelte. Igennem mange år, og stadig den dag i dag, eksisterer der en aktuel debat om hvorfor og hvordan religion adskiller folkefærd. Men rent biologisk er vi alle sammen ens.